dansk højtalerfirma Radiant Acoustics. Det her det er vores første højtaler. 6,5 tommer enhed fra danske Purify. Så er der to passive enheder på siden. Vi har en lukket konstruktion. Det gør så, at vi kan have den her kompakte størrelse og så virkelig levere noget bass stadigvæk. Det bass, I kan høre, der runger helt vildt, det er naboerne, der har skruet lidt op. Så bruger vi en AMT-diskant, som er en lidt mere avanceret måde at lave diskant på, og den har et virkelig, virkelig højt output uden at forvrænge. Så det kan virkelig, virkelig spille højt med et højt lydtryk og stadigvæk lyde virkelig, virkelig godt. Og lad os prøve at tage et nummer, som er sådan lidt fusionsagtigt. Der kommer nogle lidt mærkelige lyde og sådan noget, men der er et stort band på. Og lydbilledet er bare enormt stort. Ja.
i 5 minutter, det handler om pause. Kan I ikke lave en aftale med naborummene, at man spiller kvarter hver eller sådan noget? Det har I før gjort her. Det kan godt være, at vi skal gøre det. Det er lidt svært. Det er fuldstændig umuligt at høre noget for de der sopper inde sådan. Jeg ved ikke, hvor det er, de spiller så meget bas. Det går, hvis jeg prøver det. Nu prøver jeg i hvert fald at spille lidt dyb bas med noget kvindevokal på. Så kan man virkelig høre, at den kan kontrollere begge ting på samme tid, uden at bassen den går op i kvindestemmen og får det hele til at blive sådan lidt mudret og ikke så klart. Looking at this bridge made of stone, why'd you have to go and take so long, babe? Now I'm blurred in my vision, and I'm blind to the times. I can't see you seeing mine. I kept winning and losing, playing all by myself, trying not to lean on anybody else. I was looking for you from a window pane, baby, wishing we could make our way back home again, babe. When you play what you know, from a dream to a ball, in a room to the road, you forget who you are, babe, and what you care about and really need the most. Tell me you've been blind-hearted, ain't up for sale. You've been blind-hearted, ain't up for sale. You've been blind-hearted, and ain't up for sale, yeah, babe. Say you ain't not misbehaving, baby. Say you're hanging in the shade, baby. Oh, you're keeping it safe and warm. Oh, tell me, oh, to help me with this heavy load. To help me with this heavy load. To help me with this heavy load. Så det er altså ret atypisk for sådan en lille højttaler, der kan kontrollere så meget bund og så pæn en vokal på samme tid. Og det er de her Purify-enheder, der kan kontrollere det på grund af deres lidt mærkelige kantophæng her, som egentlig gør, når den bevæger sig, så har enheden den præcis samme størrelse, uanset hvor meget den bevæger sig. Og de kan jo egentlig bevæge sig 1,5 cm ud af kabinettet. Og I kan se, at det her areal, det forbliver fuldstændig det samme, uanset hvor langt den bevæger sig. En typisk half rolls around, som det hedder, den vil blive lidt mindre, når den bevæger sig ud, og så vil den blive større, når den bevæger sig indad, fordi at ophænget ligesom bliver en del af størrelsen på enheden. Så det har de fået elimineret med det her lidt mærkelige design her, og så har de gentænkt alt det, der er indvendigt i enheden også. Så alt er lavet fra bunden på dem. Nu prøver vi et lidt andet nummer. Det her ligger på den officielle spilleliste fra i år her.
selvom at lokalet måske står og synger en lille smule med, så er det stadig tight og kontant bas. Og det er altså takket være de her Purify-enheder. De kan starte og stoppe fuldstændig præcist og har den samme kontrol, uanset igen, hvor meget de bevæger sig. Så selvom enheden den er 1,5 cm ude af kabinettet, så har den helt samme kontrol, som hvis den var i midten af svingspolen. Så det er fuld kontrol hele vejen igennem. Lad os prøve lidt, hvor der også er lidt vokal på.